poco fra ministeriet af forskellige ting. Jeg tror, jeg kom for skadet på også sådan et tid møde her at sige, at det tit er den der historie om, at embedsmanden siger, når der bliver lækket, så er det altid politikeren, og politikeren, ministerne, tror altid, at det er embedsværket, der lækker. Og hvad er så rigtigt af de ting? Ja, jeg mener jo stadig det, jeg mener. Jeg synes ikke, det er ikke særlig tit, at man får en klar fornemmelse af, at det er nogle embedsmænd, der har lækket noget. Men det er jo rigtig godt, at selvfølgelig sker det. Altså, så det er jo ikke sådan, at det er enten kun det ene eller kun det andet. Det kan ske fra alle sider. Og så spørgsmålet så i forlængelse af det, hvad kan man gøre af ministerierne for at undgå sådan nogle læk? Altså, en klassisk ting, som man griber til, når man møder sådan nogle læk, det er jo brug som at beholde informationen tæt på kroppen. Det gør vi jo også i nogle sager, hvis de er meget, meget følsomme. Men i bund og grund, så er det jo ikke patentløsning at undgå læk fra et ministerium, at man skal lade være at dele information. Altså, rigtig meget af vores arbejde kunne ikke laves, hvis vi ikke var forholdsvis gode til at dele information med hinanden. Så der kan i min verden, der er der vel to ting, der skal til for at... Der er i hvert fald to måder at gå til det og undgå læk. Altså, et, selvfølgelig en eller anden form for ordentlighedskultur. Jeg fører også en af vores fine værdier for ministeriet, men jo også i forhold til kodex 7 og så videre, hvordan opfører man sig som embedsmand. Så det må være ligesom være hovedlinjen, at man lægger ikke, fordi det må man ikke. Og det er også det rigtige at lade være at gøre, og derfor sker det da heldigvis vældig faktisk meget. Det andet, og det står jeg så til gengæld ret alene med et synspunkt, det er, at jeg har sådan set et stykke tid også inden kodex 7 var argumenteret for, at jeg synes sådan set, at vi burde have en formaliseret whistleblower-ordning for ministerierne. Altså, hvis man virkelig oplevede et eller andet, der var stærkt kritisabelt, så burde man sådan set formelt have et eller andet sted, man kunne komme af med hos en uafhængig instans. Men det er en af de eneste, der mener. Så indtil videre er det ikke noget, som vi har fået. Men det ville jo være en seriøs ventil i forhold til den her diskussion. For jeg forestiller mig, at når det en sjældent gang sker, at nogen lægger noget, så er det også med det argument, der sker noget forkert der, hvor skulle jeg ellers